Velkommen til kurset i Smartboard Notebook-programmet. I løbet af det her lille kursus, der vil du lære at lave notebook-filer, du kan gemme og dele med andre. Ligesom med alle andre kurser er det sådan, at man ser først noget video, og så pauser man, når man synes, man har set et stykke, og så går man ind og afprøver det i softwaren. Altså i Smart Notebook-programmet. Og I vil alle sammen kende det her program, fordi det er det, I bruger ude i klasserne op på tavlen. Men i dag vil I nok støde på nogle funktioner, I ikke er stødt på før. Så fold ørerne godt ud og følg med. Allerførst så skal man selvfølgelig have åbnet det her Smart Notebook-program, og det ligger nede i startmenuen ned i venstre hjørne under programmer og noget med Smart Technologies måske. Når man har åbnet Smart Notebook-programmet og videoen her, så er det vigtigt at huske, at man kan skifte hurtigt imellem dem med Alt-tasten, lige skråt ned fra Z, og tabulator-tasten lige til venstre for Q. Hvis man holder de to taster nede samtidig, så kan man hurtigt skifte mellem video og program. I dag skal vi lave en lille notebook-fil om grøntsager, og det er selvfølgelig bare for at afprøve det, men i slutningen af kurset, der vil I få mulighed for selv at lave en notebook-fil om det, der interesserer jer. Allerførst er det rigtig vigtigt, at vi lige går herop i vis og kigger under zoom, fordi der kan vi zoome ind og ud på vores side, og det er siden herover. Og den skal simpelthen være sat til hele siden, for ellers så får vi problemer lidt senere. Så sørg for lige at sætte zoom-delen her til hele siden. Og det var den selvfølgelig her hos mig, men det er ikke sikkert, det er sådan ude ved den, du sidder ved. Så kommer det første her, og det er, at herover har vi vores sider, og vi kan lige starte med for sjov, bare lige at sætte en ny side ind. Den kender I alle sammen. Tilføje en ny side. Nu har jeg 2 sider. Og lige nu kan jeg ikke se forskel på dem, fordi de bare begge to hvide, men det kan vi jo rimelig hurtigt gøre noget ved. Lad os prøve lige at tage fat i den lille trekant heroppe, der gælder for siden. Og der kan vi for eksempel indstille, hvordan baggrunden på siden skal se ud. Og i det her tilfælde, der synes jeg, at jeg vil fylde min baggrund ud med det, der hedder en gradient, altså en flydende overgang. Og nu synes jeg, at blå og hvid er lidt vel hissigt, så jeg tror, jeg tager lysegrå og hvid. Det ser lidt mere til at holde udagtigt ud. Så kan jeg lige heroppe trykke på det lille faneblad, siderne igen, og så kan jeg se forskel på mine 2 sider. Nu skal vi selvfølgelig på vores første side have en overskrift, fordi det er meningen, vi skal kunne fortælle lidt om grøntsager, og derfor så tager jeg tekstværktøjet og sætter ind her og skriver grøntsager. Og husk, at du skal gå tilbage og prøve det her, du ser i videoen af, når du synes, du har set så meget, så du er ved ikke at kunne huske, hvad det egentlig var, man skulle gøre. Nu har vi skrevet noget her, og vi kan markere det. Vi kan vælge en anden skrifttype. Vi kan gøre det meget større, hvis vi vil. Det vil den ikke lige der, men så kan vi bare skrive tal her måske. 100 for eksempel. Så har vi en dejlig overskrift til vores notebook-fil. Så er det sådan, at her har vi et objekt. Og objekter, det betyder, at der er et eller andet, man kan gøre ved det. Man kan trække i det, ændre størrelsen. Man kan på den grønne heroppe i toppen, kan man rotere det, hvis man trykker venstre musetast ned, mens man hiver i den. Den der lille pil her, fandt vi ud af, den har noget med muligheder, man kan gøre med egenskaber, man kan stille op for den. Og til sidst har vi nogle hernede, der hedder link, lyd og egenskaber. Dem tager vi lidt senere. Men jeg vil lige demonstrere 2 ting, jeg synes er rigtig vigtige.
Og dem demonstrerer vi nu her lige ved hurtigt at sætte en autofigur her ind. Og et hjerte vil jo passe godt. Vi elsker grøntsager, så vi sætter et hjerte ind hen over vores grøntsager. Og det duer jo selvfølgelig ikke. Hvorfor kom det nu ind foran? Bøv. Hvad gør vi? Ja, vi tager vores pil, der bruges til at vælge med, og så vælger vi vores hjerte. Og nu kommer tricket. Tryk på den lille pil heroppe for at få de muligheder frem, der er for hjertet. Og så læg mærke til her nede, der står rækkefølge. Og der er simpelthen mulighed for at flytte den bagud, eller placere den allerbagerst. Nu prøver vi første omgang bare at placere den et hak bagud, for vi har jo kun 2 objekter. Vi har teksten med grøntsager, og vi har hjertet. Vi prøver at rykke den bagud og lægge mærke til, at der er faktisk en genvejstast, så man kan gøre det hurtigt. PGDN betyder page down, den er på tastaturet. Control-tasten kender I også på tastaturet. Nu rykker vi hjertet lidt bagud, og så skubbede vi det om bagved grøntsager. Og vi kan stadigvæk trække det rundt. Og hvis nu vi vil lave en notebook-fil her, hvor vi ikke vil have, at folk skal kunne trække rundt i vores ting, når de er ved at se den, hvad kan vi så gøre ved det? For det er jo lidt tosset, hvis de pludselig hiver hjertet rundt, når vi egentlig ikke vil have. Man skal flytte på det. Kan vi gøre noget? Ja, det kan vi godt. Heroppe igen. Lås. Og så kan vi sige, at vi vil låse vores objekt, hjertet, trykker på lås. Og nu kan jeg pludselig ikke tage fat i hjertet med musen og trække i det. Der kommer en lille hængelås frem. Det er låst. Det sidder fast. Okay. Kan man låse det op igen? Ja, det kan man selvfølgelig godt. Bare tryk på hængelåsen og sige lås op. Godt. Det var altså tekstværktøjet og en autofigur. Her er selvfølgelig noget med, hvordan man vil farve sin autofigur, og hvad for en streg man vil have rundt om den. Og man kan endda vælge at sætte, at den skal være lidt gennemsigtig, hvis man gerne vil have det. Men det er ligegyldigt lige nu. Godt. Så hopper vi videre til side 2. Og det gør vi jo herover. På side 2, der har vi brug for nogle forskellige ting. Vi har brug for at sætte et link ind. Hvad er det, du siger, Thomas? Kan man linke herinde? Ja, det kan man godt. Indsæt. Og så tryk på link. Og så kan man simpelthen skrive den hjemmeside, man vil linke til. Og i det her tilfælde kan vi bare for sjov skrive Google ind. www.google.dk. Og så siger vi, at vi vil starte det her link. Altså vi vil hoppe hen til google.dk, hvis vi klikker på linkobjektet og siger OK. Og så har vi faktisk lavet et link til Google. Hvis vi trykker her nu, så ryger vi over i vores browser og til Google. Nå, kan vi bruge det til noget? Ja, det kan vi godt. Vi kan for eksempel nu sætte et link ind også til en side i denne fil. Vi kan lave et link til forsiden. Og vi har ikke behøvet at skrive forside, fordi den hopper ind i det her selvfølgelig. Og så kan vi vælge herinde, at vi vil lave et link til første side. Det er jo forsiden. Vi kunne også vælge side 1, det er det samme. Men første side, det vil altid være den, der er heroppe, også hvis vi rykker rundt i rækkefølgen. Første side, og den skal hoppe derhen, når vi klikker på objektet. Vi siger OK. Og så har vi lavet her et link, der hopper til første side. Og vi kan lige afprøve det ved at trykke på det. Og så boing op til første side. Snedigt. Hvis nu vi har mange, så kan vi lave en hel menu, så man kan hoppe hurtigt rundt i dem. Nå, man må også godt lige afprøve det her link. Det vil jeg ikke prøve nu, for så hopper det hele frem og tilbage her. Men det virker. Hvad nu, hvis man ikke vil have et link, men man vil vise en internetside herinde? Kunne man så det
Ja, det kan man faktisk godt. Det er ikke fordi det virker super godt, men det kan bruges. Indsæt internetbrowser. Den er her. Så kommer der et browservindue op, og den skriver lidt på engelsk med at forklare, at man kan låse til en bestemt hjemmeside. Jeg skriver ind her, og google.dk, trykker enter, og så har jeg faktisk en browser her. Så låser jeg den lige til google.dk, og så har vi det sådan her nu, at vi kan hoppe imellem vores sider. Her, der har vi et browservindue klar, når vi kommer ind på den. Det kunne også være YouTube, eller det kunne være noget andet. Wow! Men kan vi så også på den side lave det med baggrund? Ja, det kan vi godt. Vi husker lige herover. Indstil baggrundsfyld. Og i det her tilfælde, der vil vi have en helfarvet baggrund. Og det kunne få lov at være sådan lidt lilla. Det er det. Den her browser-ting er altså lidt tosset. Den er lidt svær at rykke rundt med. Man skal lige vende sig til det. Så skal vi have en side mere ind, og det foregår jo heroppe. Nu går det lidt hurtigt. Nu har du altså lavet 2 sider, og nu kommer vi til den 3. side. Okay. Hvad skal vi så gøre her med den 3. side? Jamen, der skal vi lige have tjek på nogle ting her, fordi der skal vi lige skrive et par eksempler på nogle grøntsager. Og vi tager fat i tekstværktøjet igen, og så skriver vi agurk, og så laver vi lige en ny her nedenunder, og her skriver vi gulerod, og så laver vi lige en ny herover, og der skriver vi kartoffel. Fordi nu kommer der lige en lille demonstration i, hvordan man kan ordne sine sager, så det ser pænt ud. Lige nu står de jo hudler til buller, og jeg kunne selvfølgelig godt tage mit vælgeværktøj og trække dem lige så fint hen og stille dem under hinanden. Men jeg kan også gøre det hurtigt, specielt hvis jeg havde mange flere. Så kunne jeg lynhurtigt markere dem. Læg mærke til, at jeg markerer alle sammen samtidig. Og så har jeg sådan et program her. Og der kan jeg lige sige, at jeg vil have dem stillet op mod venstrekanten, altså det der hedder align left mod venstrekanten. Drawing. Og så kunne jeg sige, at jeg vil have dem stablet, stacked hedder det på engelsk, vertikalt, det vil altså sige oven på hinanden. Og så har jeg dem stillet pænt op. Nej, hvor dejligt. Jeg kunne også, i stedet for at have valgt at markere dem og sige, at jeg vil have dem stillet op centreret i midten, så de kommer på linje med hinanden, og så kunne jeg sætte dem som stacked horisontalt, det vil sige skubbe dem sammen. Men så mangler vi lidt noget luft imellem, og det ser ikke helt så elegant ud, så derfor fortryder jeg lige. Husk fortryd-knappen, den er fantastisk. Alle elsker fortryd-knappen. Nå, det var jo let nok. Den her værktøjsdims er rigtig god at bruge, når man har mange objekter, man skal have stillet pænt op ved siden af hinanden. Så kommer vi til vi har brug for lige at sætte noget ind hernede under, så vi rykker dem lige opad. Og Thomas, det er så dumt ud. Hvorfor gjorde du det? Nu bliver det helt ujævnt. Nå ja, jeg fortryder lige, og så markerer jeg lige alle sammen, og så rykker jeg dem lige samtidig. Hov. Så holder de den jævne linje nedenunder. Jeg kan faktisk en ting mere, som er ret snedig. Hvis jeg nu markerer en af dem her, så kan jeg den her, der hedder
grupper eller grupper, så kan jeg gruppere dem, og så bliver de til et stort objekt, og så kan jeg lige pludselig styre dem samtidig, og lave alt muligt fis og ballade med dem samtidig. Det er en rigtig, rigtig effektiv en, så gå lige ind og afprøv den. Husk, hvor den var. Du kan tage den herop. Grupper eller grupper, og du kan opdele gruppen igen og få dem tilbage til at være hver sit enkelte objekt, eller du kan lave dem til et fælles objekt. Bam! Vidunderligt. Hernede under, der skal vi lige prøve en ting. Der skal vi nemlig prøve at trække noget ind herover fra galleriet. Hvis man ikke har prøvet at bruge galleriet før, så er det på høje tid. Der er en guldgruppe af ting og sager herinde. Vi kan lige prøve at gå ind og kigge. Under for eksempel matematik. Der kan vi prøve at trække under fanebladet generelle ressourcer. Der er noget, der hedder papirbagrunden for eksempel. Og der er så forskellige varianter hernede. Der er billeder, man bare kan hive direkte ind. For eksempel, hvis man vil have et koordinatsystem ind og tegne på det, så kan man gøre det. Man kan også tage notebook-filer direkte, og der er for eksempel mulighed for at trække. Nu kan vi sletter lige herover ved at trykke på delete, når vi har markeret et objekt. Så kan man trække prikpapir direkte ind, og så har man noget prikpapir, man kan bruge. Vi fortryder lige, vi skulle ikke bruge prikpapir. Det var bare som eksempel. Men der er i hvert fald mulighed for at trække alle mulige sjove ting ind. Og nogle gange så kan man finde lige det, man ønskede sig. Vi kan prøve at kigge under sprog. Og kigge under papirbaggrund til sprog, så kan man finde en eller anden elegant ting at trække ind, hvis man vil det. Hvis man nu synes, at det så lidt pænere ud med en anden farvebaggrund her, så kunne man trække det ind. Så er det. Der er mulighed med at trække bogstaver ind, og der er mulighed for alt muligt. Det er man nødt til at sidde og kigge igennem og lege med og prøve at se. Nogle af de ting, man kan trække ind, er rigtig, rigtig skægge. Fordi det er hele små spil, og så kan man sidde og lege med spil. Man kunne for eksempel, nu skal vi se, om vi kan finde. Man kunne for eksempel trække her under interaktiv og multimedia, og under matematik og sandsynlighed og statistik og terninger. Det var et svært en. Der kunne man for eksempel vælge, at man gerne vil trække en terning ind. Hvis man nu skulle bruge en terning. Og den her terning, den er så interaktiv på den måde, at man kan trykke på den, og så slår den simpelthen for en. Jeg slår en 3'er. Jeg slår en 1'er. Okay. Og på den måde er der forskellige interaktive ting inde under alle de her forskellige ting. Alle de her forskellige emner. Der er noget her for eksempel om dyr. Nu kan vi prøve bare for sjov og se interaktiv og multimedia. Der er 30 om dyr. Der er det fleste af dem, det er dyr, hvor der så er en lyd til, kan man se her. Vi kan prøve at tage og sætte en gorilla ind, og så kan vi lige trykke hernede i hjørnet på lyden og høre, om vi kan høre lyden. Der var et stykke gorilla. Mine damer og herrer, værsgo. Vi sletter gorillaen igen. Den hører overhovedet ikke til her sammen med vores grøntsager, så spiser den dem bare. Og så springer vi lige videre nu til en ny side. Men husk, inden du går videre til at lave en ny side, at have prøvet at kigge de forskellige ting her igennem. Du skal selvfølgelig ikke alting igennem i galleriet, men start ind under Dansk Galleri, og så se, hvad du synes, der er interessant.
Og når du har prøvet det lidt, så går du videre og laver en ny side. Så er vi nødt til lige at kigge op på vores sider. Nu er vi oppe på 4 sider. Den her side, der skal vi prøve at lave et regnestykke om grøntsager. Vi skal nemlig bruge 4 kartofler for hver gæst til vores fest, og der bliver 15 gæster til vores fest, så vi skal prøve at regne noget ud. Og det her, det handler selvfølgelig overhovedet ikke om matematik, det handler om at vise en funktion, der kan bruges ude i jeres undervisning, hvis I skal lave eksempler for hinanden. Inde under det her faneblad, der handler om siden med fyld og fyldeffekter, der er også en funktion, der hedder sideoptagelse. Det betyder simpelthen optag, hvad jeg laver, så jeg kan afspille det senere. Vi prøver at trykke på sideoptagelse, og vi siger start optagelse. Og så tager jeg en pen her, og så laver jeg ellers. Det var 15 personer. Det er lidt svært med musen, men vi prøver. Gange 4. Upsi, det var lidt skævt. Matematiklærerne blev sure. Gange 4, og så sætter vi en streg under. Og så til dem, der ikke kan huske, hvordan man ganger, så tager man først enerne her og ganger med enerne her. I må selvfølgelig godt gøre det på jeres egen måde. Jeg vil hellere lige have en anden farve der. Enerne ganger med enerne. 4 gange 5, det giver 20. Så skal jeg gange 4 med et-tallet herover, der betyder 10, fordi det er jo i 15. 4 gange med det et-tal derovre i 10. Når jeg gør det, så skal jeg lige huske først at sætte et 0. Og 4 gange 1, det er 4. Og 0 og 0, det er 0. Og 2 og 4, det er 6. Så mit resultat er 60. Og sådan regner man ud, hvor mange kartofler man skal bruge til 15 mennesker. Så går vi tilbage herover i sideoptagelse og siger stop optagelse. Og så kan vi lige prøve at trykke på afspil. Så kører det helt automatisk. Jeg bruger overhovedet ikke musen lige nu. Den viser simpelthen, hvad jeg har lavet. Og hvis man ikke kan se, at det her kan bruges til noget i skolen, så er det ikke så sjovt. Fordi det her er jo en rigtig, rigtig snedig måde at forklare noget til nogen. Så kan man forberede det grundigt, og så kan man lade det her køre, mens man står for eksempel og fortæller klassen, hvordan man skal gøre et eller andet. Det behøvede ikke at være noget, man lavede med pennen, det her. Det kunne også være, at man havde trukket objekter ind og flyttet rundt på dem, eller man havde skrevet med skrift eller med tekstværktøjet, eller man havde flyttet på nogle linjer og nogle pile. Det er fuldstændig ligegyldigt. Sideoptagelse optager det, man ændrer og det, man laver på siden. Sådan er det. Og nu har vi gjort det, og så trykker vi tilføj en side. Nu laver vi en ny side. Du har selvfølgelig været inde og prøvet det af, og når du har prøvet det af, tilføjer du en ny side. Vi kigger lige her. Vi har vores side her med vores gangstykke på, og hvis vi går tilbage til den, så har vi det stående, og så dukker der en op hernede, hvor man kan trykke play, og så får man vist, hvad det egentlig var, der foregik. Vi går videre her til den næste side, side 5, og det er nu, det bliver rigtig, rigtig sjovt. Jeg håber, at alle når hertil.
Det er her, det sjove sker. Her, papirklipsen, der kan vi vælge filer, vi vil bruge i vores notebook-halløj. Og vi vil gerne, i det her tilfælde, vil vi gerne gøre det, at vi vil gerne lave vores egen lille interaktive ting. Så vi starter med lige at hente nogle filer. Vi trykker her, indsæt, ned i bunden, først på papirklipsen, og så trykker på indsæt. Og så siger vi, at vi vil gerne indsætte kopi af filer. Og så er det så en mappe her, hvor kurset ligger, der har jeg også lagt nogle filer. Dem skal I nu vælge, og dem I skal vælge, det er billederne af grøntsager, men hold nu godt øje, fordi der er også en videofil og en videofil, og de skal ikke med. Sådan. Man kan godt vælge dem en af gangen. Det tager meget lang tid. Man kan også bare holde Control-tasten nede, den der hedder CTRL på tastaturet, og så kan man trykke på dem. 1, 1, 1, spring over, 1. Det er en lydfil, den skal være med, MP3. Vi skal også have den her med gulerødderne med. Vi skal ikke have løg videofilen med, og vi skal ikke have engelsk videofilen med. Vi skal også have rigtigt lydfilen med, og vandmelonen med. Når man har holdt Control-tasten ned og markeret alle dem her, så er de blå, så kan man sige åbn. Og 1, 2, 3, så har man dem inde i sit notebook-program. Og nu sker det, mine damer og herrer. Vi markerer lige på samme måde med Control-tasten. Alle billedfilerne, det er alle dem, der ikke er MP3-filer. Og så trækker vi billedfilerne ind og slipper. Og så ligger de fuldstændig rodet sammen oven hinanden. Det dur jo ingen vegne, så vi er nødt til lige at tage fat i dem. Og ændre størrelsen, så den passer til noget, vi kan bruge. Og nu, lige om lidt, så vil I opdage, at I har lavet jeres første interaktive ting i Smartboard. Det er afsindig smart. Nu skal vi lige først have gjort dem alle sammen i tilpas størrelse. Det må være nogenlunde sådan her. Vi kan lave dem lidt større. Det kan vi rode med om lidt. Så kommer vi til, vi skal bruge en kasse, som vi kan sortere det her i. Så vi tegner en kasse. Og I må selv om, hvad for en kasse I vælger. Bare I gør den stor. Boing. Der er en kasse. Og ovenover min kasse, der skriver jeg noget tekst. Ja, det er rigtigt. Jeg skriver grøntsager. Og den her låser jeg lige. Husk nu det. Man kan låse dem. Nu er der ikke nogen, der kan pille ved den. Den her ved jeg lige tilfældigvis, at lige nu, der ligger den foran min grøntsager. Hvis jeg trækker den her ind, så ligger den her foran. Så jeg kunne godt tænke mig lige at højreklikke på den og sige rækkefølge og placere bagerst, så er den om bag ved alt det andet. Det er et lille trick, der er rigtig godt at vide. Nu kommer det sjove. Vi har her nogle grøntsager og nogle frugter. Og lige om lidt, så skal vi lave et lille spil, hvor man får skæld ud, hvis man gør det forkert, når man sorterer det. Så vi trykker hernede på aktivitetsværktøj. Og så trykker vi på vores kasse, vi skal sortere det i. Drawing. Så den er markeret. Jeg trykker på kanten af den på den sorte. Jeg siger rediger. Følg godt med i det, der sker nu. Der er to muligheder, der accepterer disse objekter og afviser disse objekter. Det vil sige, det her det er dem, der er gode nok i kassen. Og det skal jo være grøntsagerne. Så tag lige fat i dine grøntsager og træk dem over og slip dem herover. Det var grøntsagerne. Og hernede, der kan man så sige, man kan tilføje de resterende, eller man kan bare lige tage fat og trække frugterne derover. Jeg håber, at man i 6. klasse ved, hvad frugter og grøntsager er. Læg mærke til, at der kommer sådan en lille rød en ved, der siger, den er forbudt.
og en lille grøn, der siger, den er god nok i kassen. Sådan er det. Nu kunne vi stoppe her, men vi kan godt lige forbedre det hele en lille bitte smule, inden vi fortsætter. Hvis vi nu klikker på vores vandmelon og klikker herop, så kan vi tilføje en lyd. Okay, det lyder smart. Det gør vi lige. Vi tilføjer en lyd. Og lyden, der skal afspilles, det er jo, vandmelonen er jo forkert, så det er lyden, der hedder fejl. Den sætter vi på vandmelonen. Og vi vil afspille lyden ved at trykke på hjørneikonet. Vi vil egentlig faktisk helst ikke afspille lyden, men vi gør det sådan her alligevel. Og så siger vi vedhæft lyd. Så kommer der et lille lydikon, og vi kan lige prøve. Siger den. Så gør vi det samme ved de andre forkerte. Lyd, gennemse, fejl, hjørneikon, vedhæft lyd. Op på det lille her. Lyd, fejl, hjørneikon, vedhæft lyd. Okay. Så kan man næsten gætte nu, at på den her, der skal man trykke herop og sige lyd, gennemse, og den er rigtig. Vi kan lige høre lyden. Yes. Vi vedhæfter den. Vi gør det samme for de andre grøntsager. Lyd. Rigtig. Hjørneikon. Vedhæft lyd. Lyd. Rigtig. Vedhæft lyd. Sådan. Så kommer vi nemlig herover til tricket over i vores aktivitetsværktøj. Det er nu. Tryk heroppe på indstillinger. Når objekter accepteres, så kører vi animationen. Og I må gerne prøve noget andet af. Jeg prøver bare lige at afspille også objektets lyd. Når objekter afvises, så køres den animation hop tilbage. Det vil sige, at de ikke får lov at komme ind i kassen. Og vi vil afspille også objektets lyd. Vi siger færdig. Og så er vi faktisk klar til at afprøve vores lille bitte interaktive program. Prøv en gang at trække for eksempel bananerne ned i kassen med grøntsager. Og så slip den derned. Den duer ikke. Hvad nu hvis vi trækker agurkerne herned? Kan man finde ud af at sortere det sidste? Det kan man garanteret. Og man kan selvfølgelig også godt snyde. Jeg synes, jeg har glemt at sætte en lyd på dem her. Det må vi heller lige gøre. Man kan selvfølgelig godt snyde og bare afspille lyden. Så man ved, om man må trække den ned. Sådan. Nu har man lavet et lille interaktivt spil, der kunne træne frugter og grøntsager. Det kunne lige så godt være, at det kunne træne rigtigt stavede engelske ord, eller forkert stavede engelske ord. Det kunne være, at det kunne træne udsagnsord og navneord. Man kunne endda have 2 kasser hernede, eller 3 kasser med forskellige ting. Det er fuldstændig op til jer. Det kunne være, at man skulle lave en hot-kasse og en not-kasse, eller hvad søren man nu har lyst til. Det må man gerne selv afprøve, når man har gjort det her. Den sidste ting, jeg lige kort vil vende, det er den her op, der hedder skærmbillede. Og det er et lille værktøj, man kan bruge til at tage billeder af skærmen. Ikke herinde i Notebook, også herinde i Notebook, men også ude i Windows, i alle mulige andre programmer eller på internettet. Og der er 4 forskellige indstillinger. Den ene er, at man tager et billede af et rektangulært udsnit, altså af et firkantet stykke af skærmen. Det andet her er, at man tager af det aktuelle vindue. Her, der tager man af hele skærmen. Og den sidste er en
mulighed for at tage af et valgfrit udsnit af skærmen. Jeg vil ikke demonstrere den her, men man kan godt gå ind og lige afprøve den, hvis man synes, det er skægt. Det kan være nyttigt. Så er der en anden ting også, jeg synes, I skal vide, som heller ikke er super god, men som er god nok til, at vi lige kan demonstrere den. Det er, at man kan sætte video ind her. Det fungerer sådan, at det er nødt til at være det, der hedder FLV-format, altså flash-format, flash-video. Men har man den i flash-video, eller har man den i et andet format, kan man selvfølgelig konvertere den til flash-video, FLV, på nettet ved at søge efter convert på engelsk, og det filformat, man har, to FLV, så kan man nok finde en side på nettet, der vil lave den om til FLV. Hvis vi sætter sådan en videofil ind her, så starter den lige helt automatisk. Så kan vi lige ændre størrelsen, og vi kan trække i den og sætte den, hvor vi vil. How to chop an onion. Og så kører vores video ellers. And then gripping the onion like a tennis ball, holding it together in place. Videoen fremgår også her over siden. Man kan hoppe tilbage til en anden side, og så hoppe frem og se sin video. How to chop an onion. This is the route. Til sidst kan man selvfølgelig gemme alt det her, man har lavet i fil og gem som, og så gemme det som en notebook-fil. Jeg synes, det er en god idé, I gemmer det i jeres klassedrev, som I har under denne computer alle sammen. Har I et holddrev. Og så kan I nemlig se hinandens i slutningen af timen, og se, hvad der er gået godt, og hvad der ikke er gået så godt. Værsgo og prøv at lave jeres eget. Men inden I stopper, lige lynhurtigt, lige 2 ekstra funktioner. Her er der selvfølgelig måleværktøjer, det skulle jeg nok have sagt lidt før. Man kan indsætte linealer, vinkelmåler og passer. På engelsk hedder en passer en kompas, og det er ligesom gået galt i oversættelsen her, så det er altså en passer, selvom der står kompas. Den anden ting, jeg lige vil vise hurtigt, det er en pen, der hedder formgenkendelsespen. Der er forskellige typer penne her. Jeg synes, formgenkendelsespennen er rigtig smart. Vi kan lige sætte en ny side ind og sige formgenkendelsespen. Den kan nemlig regne ud, om jeg tegner en cirkel, også selvom jeg tegner den lidt grimt op på tavlen. Den kan også regne ud, om jeg tegner kvadrater eller trekanter. Nej, det var ikke helt godt. Næsten godt. Og den er altså meget god, hvis man gerne vil have det til at se lidt pænt ud, når man tegner ting. Det var det. Husk at gemme. Husk at have det sjovt, og find eventuelt billeder ud på Google. Tak for i dag.